Inklusion er at have et fællesskab, hvor alle i gruppen er et værdifuldt medlem. Hvis en gruppe møder en person, som skal være en del af gruppen, så skal gruppen tilpasse sig, så personen kan være en del af fællesskabet. I sammenligning med integration, hvor det så vil være individet, som tilpasser sig det øvrige kollektiv. Eksklusion er, som ordet tyder på, det modsatte af inklusion. Hvis man er ekskluderet, er man blevet fravalgt gruppen eller fællesskabet. Det kan ske af flere forskellige årsager. Det kan være ens holdninger, ens udseende eller kultur. I vores TED-talk har vi valgt at tage udgangspunkt i David Buckinghams definition for media literacy, Flemming Andersens princip om medier som det fælles tredje, og Manfred Spitschers forskning om digital demens og Stine Lev Johansens forskning omkring medier i forhold til børneperspektiv. Medieliteracy er det at tilegne sig adgang og kunne analysere, evaluere og skabe medier i forskellige former, ifølge David Buckingham. Opmærksomheden har i vid udstrækning været rettet imod mediernes betydning for børn og unges liv i udvikling i deres egen livsverden. De erfaringer, børn og unge gør sig i fritiden, formodes at have betydning for læring i skolen. Medieliteracy er måske i stigende grad en forudsætning for medborgerskab, deltagelse i det demokratiske samtale og for at træffe kvalificerede valg, der er bedst for den enkelte og for samfundet. De børn, der har svært ved at begå sig i andre sammenhænge, har typisk lettere ved at begå sig i den digitale verden. Den digitale verden er anderledes. Derfor kan vi inkludere nogle børn med svagere eller manglende sociale kompetencer, som måske eller ikke ville være med i fællesskabet. Digitale medier er nemme at begå sig i, og det er nemt at tilpasse dem i børnenes niveau og dagsform. Digitale medier tilbyder en overskuelig verden. De har en genkendelig og struktureret verden med faste regler. Man falder derfor ikke så let igennem. Fællesskabet omkring en skærm vil være lettere at gå til for børn med sociale vanskeligheder, såsom autisme eller ADHD, fordi der er de fastlagte regler. Der kan laves forskellige lege med de digitale medier. For eksempel kan man lege gemmeleg, hvor man først er fanget, når der er taget et billede af en. Legene med medierne gør, at der er noget, vi er fælles om. De digitale medier kan fungere som det fælles tredje ifølge Flemming Andersen. De digitale indfødte, dem som er vokset op med skærme, er aldrig alene. De er altid sammen, og det er derfor inkluderende, at man er fælles omkring noget. Det er jo simpelthen blevet lidt ydt at tage selfies, fordi man er alene. Man skal vise, at man er sammen med nogen, derfor tager vi wifis. En tysk neurobiolog, Manfred Spitzer, taler om digital demens. Han mener, at børnenes hjerner står stille, og at de ikke kan huske. Han mener, at man med digitale medier outsourcer det mentale arbejde til en maskine. Bekymringen for medierne ligger hos forældrene. De er nervøse for, at deres børn ikke lærer nok, og de tænker tilbage på deres egen barndom, hvor de ikke selv havde skærme. Ja, det er rigtigt. Stine Lev Johansen mener ikke, at der bliver taget et stort nok børneperspektiv med i medierne. Vi skal ikke vurdere, om børnenes interesser er gode eller dårlige. Vi må tage børneperspektivet mere alvorligt. Vi kan ikke vide, hvad medierne er, før vi ved, hvad det er for dem, der bruger det. Med de digitale medier er man konstant online. Man bliver hele tiden vurderet. Respons betyder meget i en online-verden. Hvor mange likes kan jeg få? Hvor mange følgere har jeg? Hvor mange bemærker det dårlige billede, jeg er blevet tagget i? Der er spørgsmål, som fylder, og det kan gøre, at man føler sig ekskluderet. Medierne kan samtidig være ekskluderende på udstyr. Har man f.eks. en computerdag i skolen eller i SFO'en, og man kommer med en tablet frem på en iPad, kan det i nogle tilfælde have betydning. Da man måles på at have det rigtige udstyr, der er jo ingen forskning på området. Ja, vi kan konkludere, at der er mange perspektiver, som man skal tage højde for med brugen af digitale medier til inklusion. Vi skal først og fremmest være bevidste om, hvilke konsekvenser som store brug af medier bringer med sig, men vi skal samtidig kunne udnytte de mange muligheder i de digitale redskaber. Vi står over for en lang række muligheder, som vi ikke havde før iPad'en og smartphone. Derfor vil vi afslutte med et citat, som der menes at indfange det centrale emne. Digitale medier er fantastiske, og digitale medier kan være inkluderende. Men der er grund til at have en vis ydmyghed over for, hvad selve medierne kan. Kort sagt er digitale medier endnu et pædagogisk værktøj, men det afgørende er fortsat pædagogikken og hvordan pædagogerne bruger de digitale muligheder.